Hej, vi er nået til kapitel 2 i VØ-bogen, og kapitel 2 handler om virksomhedens interessenter. Og interessenter er en eller en gruppe af personer, som yder et bidrag til virksomheden, og så også kræver en belønning efter de har ydet deres bidrag. En virksomhed samarbejder med mange forskellige interessenter, og det illustreres faktisk meget godt i figuren her. Her er altså en model over alle virksomhedens interessenter, og hvis vi for eksempel tager leverandørerne, jamen så yder leverandørerne et bidrag i form af, at de leverer varer, og så får de sådan betaling tilbage. Långiverne indskyder kapital i virksomheden, og de får så renter og afdrag på dette. Og kunderne de får selvfølgelig nogle varer fra virksomheden og betaler selvfølgelig også for dem. Vi kan inddele interessenterne i to grupper, interne og eksterne interessenter. Og interne interessenter er personer eller grupper af personer, som har direkte med virksomhedens drift at gøre. Og det er ejere, ledelse og medarbejdere, mens de eksterne interessenter ikke har direkte indflydelse på virksomhedens drift. Og det er så kunder, leverandører og også långiver og det offentlige også. Når virksomheden arbejder med sine interessenter, kan den ligesom vælge at fokusere på en af de to strategier, enten stakeholder value eller shareholder value. Og shareholder value er, hvor virksomheden fokuserer på at skabe størst mulig værdi for sine ejere. Og det kan let kontrolleres, fordi man kigger bare på overskuddet, og er det højt, så går det egentlig ret godt. Og man opnår en stor effektivitet her, men samtidig kan man let skabe konflikter for de resterende interessenter, da man jo kun tænker på at opnå et højst muligt overskud. Så er der stakeholder value, og her skal virksomheden opnå et positivt samspil mellem de forskellige interessenter for at skabe værdi for både virksomheden og også dennes interessenter. Og man opnår ligesom interessenternes opbakning, når man fokuserer på stakeholder value. Men det kan samtidig også være rigtig svært at skabe overskud, fordi man virksomheden fungerer ikke lige så effektivt. Men uanset hvilken en man vælger som virksomhed, så kan det nok aldrig undgås, at der opstår nogle konflikter mellem interessenterne. Og det kan både opstå mellem de forskellige interessentgrupper og i de samme interessentgrupper, fordi man simpelthen har forskellige krav og ønsker til virksomheden. Og mellem nogle forskellige interessentgrupper, jamen, så er nogle typiske eksempler, at kunderne ønsker lave priser på varerne, men leverandørerne ønsker selvfølgelig høje priser for de varer, de leverer. Så kan der også være et eksempel, at ejerne og ledelsen, de ønsker et stort overskud, men medarbejderne ønsker også en høj løn. Så kan der også være konflikter i samme interessentgruppe, og det kan fx være, at nogle kunder ønsker varer til lave priser, mens andre kunder ønsker varer til høj kvalitet og til en høj service også. Og så kan man måske ikke få det til en lige så lav pris. Så er der nogle medarbejdere, som hellere vil have en høj løn og så sidde i en lidt mere usikker jobsituation, mens andre altså hellere vil have en mere moderat løn og så være lidt mere sikre i deres jobsituation. Og så er det jo altså en virksomheds opgave at forsøge at løse de her konflikter, så vidt det er muligt. Og når den skal forsøge at løse en interessant konflikt, jamen, så kan det være svært at tilfredsstille begge parter, så virksomheden vil oftest blive påvirket af styrkeforholdet mellem interessenterne, når den skal beslutte, hvordan den vil løse problemet. Og styrkeforhold, det kan fx være, hvis der er mangel på en bestemt type arbejdskraft, jamen, så vil de medarbejdere, der kan yde den her form for arbejde, de vil altså stå ekstra stærkt ved eksempelvis lønforhandlinger. Og lige så vil de ikke stå så stærkt, lige så snart der ikke er mangel på den her type arbejdskraft mere. Men da virksomheden ikke kan undvære nogle af sine interessenter på længere sigt, jamen, så må den forsøge at løse konflikterne så godt som den kan. Virksomheden må altså prøve at give en belønning, som svarer til det bidrag, interessenten har ydet til virksomheden. Og det er egentlig vældig godt illustreret på den her model, hvor vi ser interessenterne, som yder et bidrag, som virksomheden modtager, og virksomheden giver så en belønning til interessenterne. Og det fremgår også af modellen, at belønningen skal være enten lige så stor eller større end det bidrag, der er ydet for, at interessenterne kan fastholdes.
det var det, der var at sige om kapitel 2. Jeg håber, du har lært noget om virksomhedens interessenter og deres bidrag og belønning i forhold til virksomheden. Og så selvfølgelig også, du har lært noget om stakeholder og shareholder value og fordele og ulemper ved begge strategierne.